Question of mine. Og skal vi lave nisseleg, og hvis jeg ikke kender det, så går det ud på, at man skal lave nissesjov med det, man trækker. Ja, må se her. Mor! Mor, for helvede! Det der med der julemadpakke, du har fået med her. Ja, smag. Må man smage en pebernød, ja? Selvfølgelig må du det. Tak skal du have. De er hjemmebagte. Det kan man godt smage. Er det mutter, der har været i gang der? Det er det, ja. De er fandme gode. Det skal jeg sige videre. Det er godt. Så vi ses. Ja, det gør vi. Næste, jeg har fået sådan nogle mega fede lys her, og så kommer man bare tænde for dem, og så ser der bare mega fede ud. Så har man, hvis det nu virker, sådan der. Hold op, Anders. Ja, hvad har du fået? Ikke noget indtil videre, men det kan godt være, at min næste bare har glemt mig. Altså, jeg håber da så ikke, jeg får noget. Det står ikke rigtigt, hvorfor jeg ikke har fået noget godt endnu. Det var da noget underligt noget. Ja, der skal sgu nok komme noget, tror du ikke? Ja, så må du gerne få det her, hvis det er. Du er altså med. Hvad sagde du, du har på ryggen? Jeg har vanilleknude. Det ved jeg sgu ikke. Herfra.